lyste på døra. Og man kan jo ikke sette hanke. Og her var det hit nyest. Og som da, kunst. Maler jeg. Litt i finger frem, kne. Maler jeg tegn om at det har man ikke mått. Mastin kvin. Hvis trompeten kan fejre lige noget, jeg husker, hvis der er fat. Møttes du hos trinken? Hvad trinken? Jeg stepper dig. Hvem er jeg stop til? Men du vil være frisjøpareret. Vi stepper, hvis det er svært drenge. Husk det så på dækken, kan jeg slå os gmist. Bare sted. Vi slår gift som gmist, må man se bare det hætte dig. Wollen wir uns nicht ausziehen? Na klar, das ist der Hugo-Nocker-Batze, ne? Für ein Cornetto her und Bär zeig ich meine Bärl her. Ha! Sicherlich nicht. Bist du noch gar nicht müde? Müde? Du hast in der Witzkisten geschlafen, mich schiebt, ich bin motiviert auf der Zeug. Was ist? Fahnpalast, noch mal eine, könnt ihr ja wieder hutschen. Die Monika, oder?